Hej Toft, det er vores terningkast udvidet. Længe ventet. Hej Toft, hvad gik opgave 1 ud på? Vi skulle bygge videre på terningkast 1, den basale kode. Vi skulle tilføje en funktion, hvor brugeren kan vælge, hvilket tal der skal slås, og koden skal kaste terning, indtil det ønskede slag bliver slået. Ja, ændringer i forhold til den basale kode for terningkast 1 er jo selvfølgelig, at der kommer et tekstfelt, hvor at man kan slå, eller hvor man kan skrive 1-6. Så tilføjer vi en knap, der hedder kast indtil valgte slag, så de kan blive ved, så computeren kan generere de her slag, indtil vi rammer det, vi gerne vil. Og så skal vi danne en kode med while-løkken, for den ligesom gentager. Yes, der er nogle nye variabler, for eksempel ønsket slag, det tal, som brugeren vælger. Så jeg vil gerne slå en 5'er. Så der er antal kast, det er antal kast i 2, for at programmet slår det ønskede slag. Og så slag, hvad man ender med at få. Altså det slag, man ender med at slutte med. Og det med while-løkken, som de virker ind i, det kommer lige om lidt. Ja, og while-løkken er jo til, fordi vi ikke ved, hvor mange slag der skal til, for vi rammer det her givende tal fra 1 til 6. Så derfor bliver den ved, altså den gentager indtil, altså den gentager jo så op til 12-13 gange, eller til uendelig, indtil vi så endelig rammer det, vi skal. Og så samtidig med det, så opstiller vi også et ultimatum. Der skal være et random number, og det skal være fra 1 til 6. Givende funktioner, vi har en random number funktion. Det gør helt op til tilfældigheden, at vi har den her random number imellem 1 til 6. Det vil sige, at der er ikke noget rigged. Get text funktion, det er der, hvor vi tager teksten fra boksen, hvor brugeren har givet deres tal, så vi ved, hvornår den skal stoppe, eller hvornår koden ved, den skal stoppe, og så har vi console log, hvor vi kan se funktionen og hvad der sker. Yes, her er et lille eksempel på, hvordan det virker. Her bliver random number funktionen brugt. Man har valgt get text funktionen, der har man valgt at sætte 3 ind, og vil altså have et tretal. Og så heroppe, så det er så, hvad console-loggen viser bagefter. Det tog 13 kast og slog en 3'er. Du slog en 5'er, du slog en 3'er. Bum. Det tog 2 slag og slog en 3'er. Så det var altså det her i anden forsøg tog det kun 2 slag, og på en 3'er i det år, så tog det 13 slag, hvilket er rigtig uheldigt. Men det er sådan, de hænger sammen, hvis man kan sige det på den måde. Så er der opgave 2, hvor det handlede om det her turtle, hvordan det virkede, hvordan man kunne lave forskellige polygoner i AppLab via den her turtle-kommando. Ja, så i opgave 1, der skal vi tegne en regulær firkant og en regulær femkant. I forhold til vinkelsummen i en firkant, der finder vi 360 ved at sige 4 minus 2 gange 180. Og i forhold til en femkant, der finder vi vinkelsummen ved at sige 5 minus 2 gange 180. Firkant giver 360, og femkanten giver 540. Dividerer vi dem med 4 og 5, får vi de givne vinkler, hver især har ved hver kant. For ligesom at lave en firkant, er vi nødt til at gentage, at vi mover forward 25, så turner vi right 90 grader, og så mover vi forward 25 igen, og turner right, og det gør vi egentlig af 4 gentagelser. Så på den anden side ved femkanten, der har vi turn right 72, der var altså 72 grader, move forward 50, turn right 72 grader, og det gentager vi så 5 gange. Så laver vi forlykken, og forlykken der sætter vi ind i er lige med 0, det vil sige at i det starter med at være 0, det er der vores startposition, så bliver den så til 1, og så siger vi at den ikke må være større end 5, fordi det er jo en femkant, hvor vi kører de samme værdier ind som sidste gang, 25 fremad til højre, 72 grader, yes. Og det samme nede i firkanten, i er lige med 0, starter på 0, og så må det jo selvfølgelig ikke være mere end 4, fordi det er jo sågar en firkant, og vi mover forward 25, og vi drejer med 90 grader. Yes, nu har vi gjort med funktioner. Funktioner, de er jo rigtig smarte, det kommer jeg også ind på senere. Men den her funktion har jeg valgt at kalde femkant, den tegner en femkant, og så har den variablen sidelængde. Altså det vil sige, at det er sådan set det samme som før, nu er det bare en funktion, hvor sidelængden er en variabel, som man selv kan putte ind. For eksempel move forward et eller andet bestemt. Så funktionen har jeg defineret der, samme som sidste slide, bare med sidelængde i stedet for 50. Så nedenunder så har jeg valgt at lave en funktion femkant, så det vil sige, den kalder det her, og jeg har valgt at lave sidelængden, altså variablen til 88, så nu er alle siderne 88. Og det er så, hvad der er sket herovre i højre side. Yes, det her er opgave D i et n-sidet polygon, altså man kan lave alle polygoner her. Så den startede med at kalde funktionen for polygon, den har stadigvæk sidelængde, altså den man kan ændre. Men så har den ny en, der hedder antal sider, altså det var mange antal sider, så du kan lave en firkant, en femkant, sekskant osv. Antal sider, det har jeg så valgt hernede, som da jeg har kaldt den, der har jeg valgt en 8-kant. Så allerede der, det skal være en 8-kant. Move forward sidelængde, det har valgt 35, den mover forward, den mover simpelthen forward 35.
Men for at få den til at dreje den specifikke mængde, så bruger vi den formel, du har givet os heroppe, med vinkel, som er 180 minus antal sider, som i den her situation er 8, minus 2, og så gange med 180 divideret med antal sider. Så vi har sat den formel ind for at finde selve, hvor meget den skal dreje. Og det er så, hvad vi har gjort. Og så på den her måde kan du simpelthen lave alle vinkler. Du kan have en 100 kant, en million kant, hvad end du har lyst til, en trekant. Og det har jeg så valgt at gøre her med polygonen på den her måde. Så det her er, hvordan den kan ud, den her 8 kant, jeg har lavet. Den her var lidt anderledes. Det var en vilkårlig rektangel opgave E. Jeg kaldte funktionen for rektangel. Så er der to forskellige sidelængder, sidelængde 1 og sidelængde 2. Den skal kun gøre det 2 gange, på grund af, at den både skal have den første sidelængde og den anden sidelængde, skal den kun dreje. Altså skal den kun gøre det her. Skal den kun gøre lykken 2 gange. Den mover forward 2 gange med sidelængde 1 og 2. Her har jeg lavet det i en 3500. Bum, en vilkårlig rektangel, som stadigvæk drejer 90, da det er en firkant. Ja, så har vi selvfølgelig fordele ved funktionerne. Vi har genbrug. Funktionen kan bruges flere steder. Det vil sige, det er genbrug, det er lækkert, det er nemt. Overblik, koden bliver lettere at læse. Masser af overblik i forhold til koden. Fejlfinding, det er nemmere at finde og rette fejl, fordi det hele er samlet, og det gør funktioner meget nemmere. Opdeling, store programmer kan deles op i små håndterbare dele. Yes, det var en ekstra opgave, hvor i stedet for sidelængde, så har man sidelængden ud fra radius. Så sidelængden, som bliver en variabel, bliver ændret i forhold til radiusen, som du vælger. Her har vi valgt en radius på 100, og så radiusen den bliver så sat ind i den formel, du har givet os igen. Antal sider igen, 5 sider. Den kan ses her lige over vores ansigter, hvordan den kommer til at se ud. Og så turner den right ligesom før, ligesom opgave E. Det var meningen, den her den ikke skulle gå ud over siderne. Det virkede vist okay, men det var nogle gange, var det også sådan lidt mærkeligt. Jeg forstod ikke helt, hvor det virkede nogle gange. Ja. Yes. Og det var faktisk det for os. Det var det.